Hashklumper. Nej, det er det så ikke. Men har du en blæ? En busk. Nej, altså, I kan godt se, hvad det her nede er. Det er meget smukt. Må jeg gerne gå op til lørdag? Ja, det må du gerne. Nej, det skal være hurtigt. Tip, tip. Kom så. Jeg er pige, Daniel, hvis vi skal hjælpe dig. Hej, det er mor, lille skat. Ja, det er mor. Ja, det er så. Hej, mor. Hvad er der? Du ringer midt i timen. Hvad siger du? Hvad siger du, lille skat? Du ringer midt i timen. Nå, ja. Nå. Jamen. Hvorfor tager du så telefonen, lille skat?